Jeg er egentlig mange gange søgt eller tænkt over sådan et sted som her. Men i stedet for sådan noget almindelig dating-agtigt. Jeg har været single et par år, og jeg har datet. Og jeg synes, det er lige på og hårdt, og chancerne for at møde nogle mennesker, man i virkeligheden finder interessante, er ikke ret store. Det jeg faldt for, det var meget det der gode site, de har. Jeg synes, det var et meget brugervenligt site i forhold til så mange andre single-grupper, som der er mange Facebook-grupper og sådan noget ting. Og så synes jeg, at Single, det var et godt brugervenligt site, og man kan se, hvem det er, man skal mødes med. Jeg har været lidt rundt på dating sites, og der handler det ikke så meget om at gøre noget. Der handler det bare mere om at gå på kaffedates. Og jeg synes, at det der med at have noget aktivt sammen med nogle andre, det er bare fantastisk.